Det er Alex. Velkommen tilbage til vores Nature's Beauty modpack her. Jeg har spillet en hel del siden sidste episode, og så i dag. Og jeg har været ude og hente nogle flere spawners. Så nu er der 30 spawners herinde. Jeg har også været inde og sætte en masse fakler op. Det slukker ikke helt for den, men næsten. Fordi jeg vil gøre klar til, at vi skal have nogle redstone lamper herinde, så vi kan tænde og slukke for den her mob spawner her. Men i hver hjørne er der en skelet-spawner. Jeg har 4 af dem, og så er der 26 zombie-spawners. Den er tom. Okay. Og så er jeg ved at løbe tør for kød, så jeg skifter tilbage til de her pineapples. De er også bedre, og de er nemmere at lave flere af, så det er godt nok. Men før vi kan begynde at lave redstone lamps, så skal vi jo have fat i noget glowstone. Hej Johnny. Johnny. Okay. Herover har jeg lavet et hul, whee, som går hele vejen ned til Y11, da, hvor vi er nu, F3, så jeg kan se, der står 11 lige der. Det er vores Y-koordinat. Når jeg hopper, så skifter den. Og det er fordi, jeg vil lave noget mineskakt og sådan noget hernede. Jeg skal også grave ud til en slimefarm igen, så jeg vil bare lige vise jer, at jeg har gravet det her lille hul over i hjørnet. Og I kan se herfra, hvor det bliver til cobblestone, og hele vejen op, der er vi faktisk ovenover jorden, men inde i soklen på det her kæmpestore bygning, den her mansion her, så yes, der har vi nu nedgang til en mineskakt. Men for at få glowstone, jeg tror jeg har lidt af det, fordi vi fandt noget glowstone i de der bygninger, så skal vi jo til nether, og det vil sige, at jeg skal have fat i noget af det her. Okay, og så skal vi se, har jeg har jeg en flint and steel? Det har jeg ikke. Så må vi lave en. Så skal vi bruge en af dem der. Og flint, det plejer at være her. Yes, sådan. Jeg vil først lige vise jer, at man kan faktisk lave noget, der hedder excavators. Så hvis vi lige tager nogle diamanter, vi kan lige sætte det her lige på pause 2 sekunder. Så ligesom der er de her hammer her, den her iron, den der hammer der. Så hvis jeg lige putter den væk, jeg har nogle backup af dem herinde. Så kan man også lave noget, der hedder excavators. Og man kan lave dem i andet end jern. Den viser det bare ikke i den der recipes, der er derinde. Vi skal have nogle pinde. Vi har ikke ret mange pinde, så laver vi nogle. Det kan vi godt finde ud af. Sådan. Giv mig pinde. Sådan. Jeg har også opgraderet dem her. Så inde i her har jeg nu puttet en emerald upgrade, så der kan være mere i hver af dem her. I stedet for at jeg har stakker og stakker af dem, så kan jeg bare putte det ind sammen. Så har jeg sat det her op igen. Vores pulvers og furnace, så når jeg smider ting her i, så ryger det igennem maskinen og ender herover, ligesom vi havde før. Jeg har bare lige sat det op igen. Men herinde er der nogle ting, vi kan lave. I kan nok huske den lille hammer, som man kun kan lave ud af jern. Okay? Den store hammer her, den kan vi faktisk også lave ud af diamant. Og så kan den mine obsidian, det kan de der jernhammer jo ikke. Men derudover, du kan lave den hammer, så kan du også, hvis du fjerner hjørnerne her, boop, så kan du lave noget, der hedder en excavator. Dig, står der, dig big holes and all the things. Ja, okay, og det her det er en skovl, som graver 3x3 i stedet for 1x1, som vores almindelige skovl gør. Så det er rigtig cool. Det var jeg ikke klar om, man kunne. Jeg slutter op på interwebet og fandt ud af, at hvorfor smider jeg mig tingene? Hvor er mit, jeg har ikke fået sat mit enchantment ting op endnu. Nå, okay. Ja, det skal vi også have fundet et sted, hvor jeg kan sætte min enchantment things op. Har jeg det? Ja, det står herinde stadigvæk. Nå, men jeg vil sådan set bare lige vise jer, at man kunne lave de der, jeg vil lægge lige det her ting derinde i igen. Så jeg lavede en der i jern for at se, om det duede, og det gør det så, man. Det er rigtig fedt. Det er ikke træ. Træ, det er den der. Væk med dig. Og min bue. Og jeg tror sådan set, vi er klar til at tage afsted. Så skal jeg finde et sted at stille den her portal. Er det her over kanten? Er det det yderste? Ja, det er det. Okay. Det kan være, vi skal stille den her over så. Bob. Eller et eller andet sted. Den skal være et stykke væk, fordi den står her og larmer. Og det gider vi ikke høre på. Så. Og måske ovenpå, faktisk. Jeg skal ikke bruge den så tit, regner med. Der er masser af plads heroppe. Hvad skal vi gøre? Så herhen kan vi komme op til tredje etage. Se, hvor er midten henne? Er der noget, der er midte her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vinduer.
Så fjerde vindue, det må være midten. Har jeg talt rigtigt? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jeg tror, det er den her. Okay, så prøver vi bare at stille den her. Det skal ikke komme af noget, det der. Så kan vi bare lave den lige så stor, som vinduet er. Så, nej, placer. Åh, fald ned. Det er godt. Bare fald ned. Det er okay. Okay. Og så må vi hellere sætte nogle frakler heroppe. Sådan. Og bum. Dun. Så kan vi se, om den kommer til nether nu. Og den her, den er tom og klar til at modtage alle tingene. Se, hvad er den her? Den er fortune. Den der, den er silk touch. Så der kan jeg mine. Jeg har også en hammer, der har silk touch. Det kan være, det er nemmere at bruge den. Hvor er den her? Den er her. Vi skal nok ikke bruge en økse derinde. Så kan vi smide øksen derind. Og de her ting, vi ikke skal bruge lige nu. Fordi jeg skal samle en masse af det der glowstone op. Men jeg tror ikke, når vi kommer ind, at det er et ret sjovt sted at være inde i nether. Fordi nether er også lavet om, ligesom oververdenen er lavet om. Og jeg tror, der er nogle ting derinde, som ikke er så fede. Jeg tænker lige, at vi kunne tage noget med her. Som altid er godt at tage med, når du tager til nether. Nemlig en hel masse blokke. Så det glemte jeg lige. Men der er heldigvis ikke ret langt tilbage for lige at hente dem. Så lad os prøve at hoppe ind og se, hvad vi får. Det var for langt. Så please ikke være over en stor lava pool. Please. Pretty please. Dun. Ja. Og den loader terræn. Den skal generere nether. Det tager altid lidt tid første gang, man går ind. Hvis jeg spillet selv, så ved I det godt. Kom så. I need to go deeper. Okay, vi er under jorden. Ja. Ej, hvor skummelt. Det ser også lidt fedt ud. Kan vide, om det her, det duer hernede. What? Nether portal. Er det derovre fortress? Her er glowstone med det samme. Det ser skummelt ud, hva'? Kan jeg mine det her? Hvorfor? Nå. Der er lidt lag, det er derfor. Okay. Hvad er det der? Thornstalk. Hvad er det? Fik jeg den? Jeg fik den. Hvad kan jeg bruge den til? Ingenting. Okay. Og vi skal have noget af det her. Noget af det, der gør det lidt bøvlet herinde, det er, at det her, I kan se, ligesom vi har det der better foliage på træerne i oververdenen, så har vi det faktisk også hernede, hvor der er sådan ligesom blade, der hænger på undersiden af det der nether brick. Vi skal nok også have noget af det her. Jeg ved ikke, hvor meget. Vi kan lige tage lidt nu her, hvor vi er. Hvad var den her, den sagde? Nether fortress. Den der vej derovre måske. Det ser skummelt ud, det her, gør det ikke? Hvad er det dernede, der snor rundt? Nu hold den op med at snor rundt. Hvad er det? Kan jeg? Det ser ud som om, jeg kan finde tilbage. Prøv lige vent. Jeg gør lige sådan her. F3. Sådan. Så har jeg koordinaterne. Så hvis jeg nu... Hvis jeg nu... far vild, så... Hej med dig. Er vi venner? Vi er venner. Godt. Hvad er det herovre, der snor rundt? Hvad er det der? Det er et nether fortress dernede. What the hell? Hvad slår på mig? Hvem? Hvad? Hvad var det? Hjælp. Jeg kan ikke lide det her. Hvad var det, der slog på mig? Jeg har altid hadet nether, men det her, det gør det ikke bedre. Var det et eller andet, der kastede noget efter mig, eller hvad er det? Hvad? Er det dem der? Thornstalk. Ja, det kan godt forstå, hvis du går ind i dem, du så bliver stukket. Men der var et eller andet, der slog på mig. Eller måske var der en dernede. Der er flere af dem her. Det kan være, der var en dernede. Ej, hvor skummelt. Jeg hader nether.
Væk vi er. I er dumme. Gå væk. Okay, der er blazes dernede. Det kan være, der er en spawner, vi så kan hugge. Vi skal nok lade os koncentrere os om at få noget af det her. Og jeg tror også, der er forskellige typer af netherrack. Jeg ser det der gloomy netherrack. Og så er der sikkert også normal netherrack et eller andet sted. Okay. Vi skal finde en masse glowstone. Lad os prøve at koncentrere os om det i første omgang. Der er noget herovre, kan jeg komme... Nej, okay, det er de der thorns der. Oh. Jeg tror, det var et usynligt monster. No. Åh, oh, noget... Okay. Hvad er det her henne? Deathstalk mushroom. Okay. Det er godt nok skummelt med de her dødningehoveder, der kommer op af det her... Det kommer op af de her soul sand, for det er sjælene, der sådan... der flyver rundt. Og ikke kan lide at være til stede. Okay, kan vi få noget af det her nu? Her vil det være godt med at være vanminer, men det har vi ikke i den her modpack. Så. Må ikke jeg bare skal futte lidt rundt her, og se om jeg kan skaffe noget mere af det her. Og hvis der sker et eller andet interessant, så skal jeg nok vise jer det. Jeg tror, vi har oplevet det værste sammen, sådan for nu. så det vil jeg gøre, og så er jeg tilbage om 2 sekunder. Hjælp! Se den der. Kan I se den? Hvis jeg peger på den, hvad hedder den? Den hedder en... Au, en ember. Det er en glød. Det var den. Gå væk. De kommer ud af lava. Jeg kan ikke tale. Jeg er helt discombobulated. Og du kan ikke se dem, fordi der kommer gløder ud over det hele alligevel, så... Jeg fik et kæmpe chok. Sådan. Og så jeg det her. Hvad i verden er det her? Der er quartz omkring det. Det er et uhyggeligt sted hernede. Hvad er det her? Golden flame. Au. Hov, de dropper... hvad hedder de? Glistening metal? Okay. Golden Flame Plants. Og jeg ser, jeg har fundet en almindelig netherrack, og så det der skumle netherrack. Okay. Lad os prøve at se, hvis vi slukker for det her ild her. Ja. Sådan. Det kan være, der er et eller andet her. Inde i den her måske. Eller måske ikke. Det kan være, der ikke er noget som helst. Hvad laver den her? Jeg ved ikke, hvad det her det er. Der er edderkoppespind. Gå væk, edderkoppespind. I er træls. Okay, jeg har noget mere af det her. Hvad er nu det? Nether amethyst ore. Okay, Jeg kan lave amethyst block. Og jeg kan lave det tilbage igen. Ingen anelse om, hvad jeg skal bruge det til. Hvis I ved det, skriv det gerne til mig. Jeg kan vide, om der er mere i den her. Eller om det bare er... Er det bare pynt? Jeg har ingen anelse. Okay, der er vist ikke noget her, der er værd at gemme, er der det? Se, har jeg ikke min fjeldreven med? Jo, her, vi kan putte de her ting her ind. Så må jeg rydde op i det, når jeg kommer hjem. Sådan. Der er nogle underlige træer hernede. Hvad er det der? Ashen leaves. Jeg har min whole tree ting eller med bobbers her. Lad os prøve at se, om den kan... Det kunne den godt. Og der er flere af de der. Som jeg ikke ved, hvad jeg skal bruge til. Og vi fik nogle saplings også. Ashen sapling. Okay, det er bare ligesom træ. Jeg kan bruge det som træ. Okay. Apiary. Hallo. Apiary. Er der apiary med? Hov, nej, det er ikke det, jeg ville. Det er rustic apiary. Det er sådan noget til bier. Sådan et bikube, bihus. Et apiary. Hvorfor er der bier med? Det vidste jeg ikke, der var. Kan vi? Nej, det kan vi ikke. Nej. Det ser ikke ud, som om de brænder, de her træer. Fordi der er ild over det hele her. Og det må ikke, det ville have brændt, hvis det var. Selvfølgelig, hvis det er træ, der vokser i nether, så må man nok gå ud fra, at
det var flame resistant. Okay. Nå, men jeg vil bare lige den der ting, den kom efter mig. Jeg blev bange indeni. Så vil jeg lige dele det med jer, at jeg var bange indeni. Okay, jeg leder videre. Gå væk, ild. Her er en af de her drejer rundt ting, som har ingen anden som værre. De ser ikke sjov ud. Angriber de? Er det et monster? Hallo? Spin out. Okay, jeg kunne slå på den. Kan jeg skyde på den? Jeg tror, jeg skyder mig selv der. Hvad droppede den? Nether quartz? What? Kan man ikke skyde på dem, eller hvad? Den ser ikke sådan noget. Den bouncer bare pilen. Boink. Og hopper tilbage. Okay. Meget syret. Det ser ikke ud, som om de bevægede sig, så jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har fået samlet en hel masse ting op på. Der er mushrooms derovre. Jeg vil se, om jeg kunne komme over til det der Nether Fortress. På en eller anden måde. Hvad var det? Hvad var det den her gang? Det var nok den der. Se, der er et lige dernede, men det er godt nok, der er lava over det hele rundt om det. Det kan være, jeg kan grave mig ned til det måske. Det kan også være, at jeg bare skal gå hjem med det her. Hvis jeg overhovedet kan finde min portal. Den skulle være her et eller andet sted. Hallo? Her portal? Au. Jeg kan ikke lide at være hernede. Det er et træls sted. Au, au, lad være. Er den heroppe? Jeg synes, jeg så den lige før. Hvor er den henne? Det hele er ens. Øl. Au. Prøv at vente. Nether portal. Den skulle være lige her et eller andet sted. Den er deroppe. Okay. Au. En witherskeleton. Hvad laver han her? Er de over det hele, eller hvad? Der er nogle flere herovre. Nej. Så kan det være, at vi kan få nok til at... Så spooky, scary... Nej, jeg fik et witherskull. Fedt. Ikke med dig. Og de dropper bare quartz. Og det er meget syret, alt det her. Har de et hoved, eller hvad? Hvad sker, hvis jeg går ind i den? Ikke noget, hvad sådan... Den gør ingenting. Jeg ved ikke, hvad pointen i dem er, så... Nå, jeg tror lige, jeg smutter hjem med det her, pakker min taske ud. Så kan man måske gå ned og kigge efter den der næste gang. Eller på et andet tidspunkt. Der er en mere. Giv mig mere hoved. Eller noget. Au, vent. Nå. Er der også en derovre? Ja, nej, jeg smutter hjem. Så er vi kommet hjem igen. Ja, der er noget i modpacken, der hedder sådan noget redstone paste her. Så hvis vi lige prøver at skrive redstone... det er ikke sådan, at skrive redstone... Det her, der er noget, der hedder redstone paste, hvor man kan lave repeaters og comparators, der er sticky. Og jeg går ud fra, at det betyder, at du kan sætte dem på siden af blokket måske. Så fik vi 40 af det her. Hvad gør det? Er det... What? Okay. Vi skal lave de der lamper der. Det kan vi ikke bruge dem. Så hvis vi lige starter med at lave lamperne... Så kan vi måske finde ud af, hvad det her redstone paste er for noget. Okay, nu har vi de der lamper. Kan jeg så sætte en lampe der, og så... lever herover. Okay. Kan jeg... Hvordan... Nå, jeg skal bare ramme det, okay. Kan man gøre det op ad væggene, måske? Det kan være, vi kan... redstone paste. Man skal godt nok bruge meget... Kan jeg så fortsætte op i væggen? Fordi så kan vi måske køre de her... den ledning der på siden af de blokker op i mobspawneren der. Det kunne være ret cool. Lad os se, kan vi gøre det her? Vi skal nok have en der. Okay, det er da lidt cool. Og det skifter farve. Okay, hvorfor kan jeg ikke ramme det sådan? Man skal være meget præcis, når man slår på det, for at få det til at give slip. Okay. Kan jeg så... Det kan være, hvis jeg går ind i den her op nu. Jeg skal nok lave noget mere af det her paste, fordi man skal bruge 2 på hver blok. Okay. Sådan der. Og så bliver vi nok nødt til at lave en farm.
til slime igen. Fordi hvis vi skal bruge meget af det her, så skal vi bruge flere slime balls. Nu har jeg ikke ret meget tilbage. Altså ret mange slime balls. Fordi jeg er gået væk fra det område, hvor vi havde den der før. Så hvis jeg går herind, har jeg nogle... jeg skal lige hente nogle blokke. Jeg er ikke så god til at huske at have blokke på mig. Sådan. Så hvis vi nu går herind, så kan vi måske sætte det der redstone paste hele vejen rundt. Jeg ved ikke, hvor langt det rækker. Om det rækker den samme længde som almindelig redstone, det vil sige 16 blokke. Det kan være, vi kan teste det. Det prøver jeg lige at lave her. Og det er da lidt interessant. Prøv at se, hvordan det skifter farve. Men det har samme begrænsning som almindelig redstone. Det vil sige, det rejser... Den her, jeg har markeret med to blokke, eller to fakler her, det her, det er blok nummer 16. Det vil sige, at de rejser 15 blokke, det her redstone paste. Men det ser fedt ud, at den sådan skifter farve, så du kan se, hvor langt det er kommet. Og så stopper det her ved den her. Det vil sige, hvis jeg nu sætter... Det kan være, at den kan nå til den her. Ja, det kan den godt. Okay, og så rejser den... Nej, den rejser ikke videre igennem, gør den? Nej, det gør den ikke. Okay. Godt nok, jeg rydder det her op, og så må jeg prøve at sætte noget af det op derinde. Hvem skulle have troet, at det ville være nemt at slukke for 30 spawnere på en gang? Ah! Jeg bliver hele tiden overfaldet. Jeg har puttet grus op, så jeg kan ikke blive skubbet rundt af vandet hele tiden. Og så forsøger jeg at få sat så mange, for det kan også være, at vi skal sætte nogle her fra. Det kan være, det her, de spawner. Det bliver bare skyllet væk. Fordi jeg bliver ved med at blive skubbet rundt af de her monster, der spawner hele tiden. Hallo? Nå, okay. Så tænkte jeg nemlig, at jeg ville sætte dem her op her. Hele vejen rundt. Og så løbe et kabel af det der redstone paste på ydersiden af dem måske. Kunne være en idé. Sådan. Det ser ud som om, jeg har fået lidt arbejdsro herinde nu. Det er ikke nemt det her. De kommer der monster, de vælter bare ud. Lige sådan, at jeg ødelægger en fakkel, så kommer de bare myldrende. Men det er også det, der er hele pointen i en mobspawner som det her. Det er, at der bare er alle de monster, du gerne vil have. Lad os se, vi skal have... Der blev pludselig mørkt her. Sådan der. Og så må jeg gå rundt og samle alle de her fakler op bagefter. Alle dem, der er på gulvet, de bliver bare skyllet væk jo selvfølgelig, men... Dem, der er på væggen, så jeg panikkede bare at løbe rundt og spammede sig fakler over det hele. Da jeg kommer herind, så begyndte de bare at spawne helt vildt. Okay, jeg ser lige, om jeg kan gøre det her færdigt. Okay, nu har jeg gjort den ene side. Jeg tror, jeg vil have forstået, hvordan det her det fungerer. Jeg har lavet nogle, nogle repeaters også. Så nu stoppede den der. Den der, den lyser ikke, den lampe. Kan I se det? Så skal vi have det der af, og så skal vi have den der af. Så skal den gå op, og så skal vi have en repeater, der peger den der vej. Og så skal vi have der, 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 der. Sådan her. Og så kan man køre videre på den her måde. Det er faktisk meget smart, det her redstone paste her. At du kan bruge det på den her måde. Så jeg har det går derhen til. Så jeg vil lige lave det sidste færdigt her. Og så kan vi prøve at tage faklerne ned og se, om det dur. Udenfor herude har jeg sat et håndtag der, og så en lampe nedenunder. Så når jeg slukker, så slukker alle lamperne, og når den der lampe er slukket, og så når jeg tænder, så tænder alle lamperne herinde. Så det er planen for nu. Så må vi se, om det virker, om det er nok, eller om jeg skal gøre mere, fordi jeg skulle også have fakler herovre. De kan spawne fire væk, men nu de der lyser bedre eller kraftigere end fakler gør, så jeg håber det nok. Nu må vi se. Og det var lige nøjagtigt nok. Det var da fedt. Er der lys i dem alle sammen? Lad os se indenfor. Er der lys i dem alle sammen? Okay. Jamen, så lad os prøve at tage faklerne ned. Og se om det gør noget, at der ikke er nogen fakler herinde. Eller om de frygtelige monster, de kommer tilbage. Sådan, det var herinde. Okay, der er stadigvæk lyst. Lad os sætte dem her. Dem på gulvet kan vi godt lade være, fordi når jeg lukker vandet ud, så forsvinder de. Lad os tage dem her. Jeg paniksatte, mens der var monster over det hele.
I skal lige... Hov, nej, du skal ikke sætte dem igen, kloven. Sådan. Og så håber jeg ikke, jeg har fået ødelagt vandet. Jeg forsøgte at sætte gruset. Jeg har brugt grus her. Jeg satte det et stykke ude, i stedet for at sætte det herind, så sætter jeg en længere ud, fordi så håber jeg på, at jeg ikke får ødelagt de vandstrømmer, jeg har fået lavet, da jeg satte vandet op herinde. Okay. Den der, og så mangler vi dem her. Vi skal have det her væk. Og den der skal væk. Jeg ved ikke, om I så, hvordan det ser ud her. Jeg vil godt lige vise det. Men det går bare hen derfra der. Håndtaget er derude, og så går det bare hen og ned. Jeg tror ikke, den her inde... Ah, den der, den er ikke tændt. Men jeg tror ikke, det gør en forskel. Altså, så... Jeg tror ikke, en af dem gør en forskel. Var det alle? Nej, det var det ikke. Vi mangler dem her. Så... Jeg har ikke set nogen monster endnu. Det er et godt tegn. Lad os håbe, det bliver ved med at være sådan. Og så kan det være på et tidspunkt, at vi skal prøve at... når vi kommer tilbage til nede, og se om vi kan finde en blazespawner. Jeg tror, den skal nok have sit eget rum, fordi der, den har nogle andre regler for, hvor meget lys den kræver. Den skal have lyslevel 12 eller højere for at stoppe blazers i at spawne. Almindelige spawner, de skal have lyslevel 8 eller højere. Så det er meget nemmere at forhindre almindelige mobs i at spawne, end at forhindre blazers i at spawne. Okay. Sådan. Lad os prøve at hoppe herned. Alt den burde have samlet alt det her op. Ja, sådan. Og der er kommet en ko og læder. Okay, så der er... Jeg har ikke set ret mange køer, eller jeg faktisk, tror faktisk ikke, jeg har set nogen køer spawn derinde. Så det er godt at se, at det rent faktisk... At der er kommet en ko. Jeg skal lige have noget mad. Og så lad os prøve at tænde for den her. Var det det? Var det alle faklerne? Hvis jeg slukker nu, bliver det så... Der er helt mørkt herinde, og så spawner de alle sammen. Hvor er udgangen henne? Den er herhenne. Okay, og så... Aha! Og så spawner de ikke mere, så er de bare faldet dernede og står dernede. Lad os se. Ja, prøv at se, hvor mange monster der er. Bare med den kort tid, hvad var det? 5 sekunder, ikke engang, der var tændt. Jeg elsker den her spawner her. Okay, det var fedt. Så går jeg lige, skal jeg lige rydde op og blive færdig. Okay. Det var rigtig fedt at få lavet det her. Det er jeg virkelig glad for. At jeg kan tænde og slukke for den her mobfarm nu. Det har jeg gerne ville et stykke tid. Bare fordi, at hvis ikke jeg mangler XP, er der ingen grund til, at den spawner helt vildt mange monster. Lad os se, hvis vi trykker. Og det kan vi så ikke se på grund af de her ringe her. Lad os lige prøve at tage dem af. Vi kan se heroppe entity, så hvor mange der er derinde. Vi kan se, hvor hurtigt den spawner monster. Det er helt vildt fedt. Dejlig mobfarm. Okay, hvis vi prøver at kigge... Der var lige noget, jeg vil sige her, inden jeg stopper. Der var en, der mindede mig om i en kommentar, at hvis jeg kigger på en kiste og holder shift nede, så op i højre hjørne kan I se, hvad der er inde i kisten. Så her er der de ting, jeg fik i nether. Der er mad i den der. Det er lidt træting. Kulting. Redstone ting. Bøger. Gode ting, altså goodies, blokke, naturting, mobdrops osv. osv. Og det er bare ved at holde shift nede. Og jeg kan faktisk også godt med dem her stack limit. Det vidste jeg ikke. Og med almindelige kister også. Og jeg kan se, hvad der er inde i de her. Jeg kan se, hvad der er inde i alting. Det er cool. Det vidste jeg ikke. Tusind tak til dig, der fortalte mig det. Det var rigtig fedt. Og nu har vi en fungerende mobfarm igen her, og vi kan få alt det XP, vi gerne vil have. Og vi fik alt det der hentet fra nether, så må vi gå tilbage på et tidspunkt og se, om vi kan skaffe nogle flere af de der... se, om vi kan finde nogle blazespawners og sådan noget. Det ville være rigtig fedt. Men jeg vil stoppe for i dag. Mange tak, fordi du kiggede med. Hvis du kunne lide afsnittet, så ved du, hvad du kunne gøre. Og så ses vi alle sammen næste gang. Pas rigtig godt på dig selv og dem, du holder af. Hej hej.